Godmorgen alle sammen. Jeg er lige blevet vækket. Jeg skal lige klæde vand. Ja. Okay, men lad os få noget morgenmad. Ja, det kan også. Det er så skønt. Det er nødt til, at du skal nå at have nogen kasse. Ja. Hvor ser det klamt ud. Jamen, altså. Men jeg er lige blevet færdig med at arbejde. Jeg har været på arbejde i, hvad? Der faktisk ikke så slemt. 6 timer. Jeg havde bedt om at få lidt tidligere fri og sådan noget. Og så havde jeg så fødselsdag, så jeg fik noget faktisk kondi. Nej, Bilka. Jeg fik noget faktisk kondi fra Bilka, så det... Jeg kom lige til at sige konkurrenten, hvis navn det, fordi jeg arbejdede der førhen sammen med Andreas. Men så nu er vi på vej til fødselsdag, mig og far, til Silles fødselsdag, og der er de andre så sådan, de har spist der, jeg har ikke spist nu, jeg regner med, at skal lidt spise der og sådan. Så men ja, det er stort set det, jeg har været på arbejde sådan, og nu skal vi til fødselsdag. Hvor meget du ser autofokus? Prøv at vente, se den fokus her. Prøv at vente. Kan du se det? Okay. Der er én fokus, hvor vi er tilbage. Så her. Frederik og alt det andet, og jeg er lige i gang med at lave noget mad, fordi jeg er helt... Øj! Nej, hvor er det smart! Ja, ja. Det er fedt, ikke? Tak. Men det er den optaget egentlig. Har du noget at sige til vloggen? Hej, tillykke med Kaspers fødselsdag! Tak. Ja, men vi er lige til fødselsdag lige nu, så... Jeg viser lige et kamera. Så... Vi ses. Det er frit, det her. Vi blogger der lige en gang. Vil du sige noget til bloggen? Hvad skal jeg sige? Bare sige hej eller sådan noget. Hej. Det er Britt. Det er... Jeg er Britt. Det her. Så kan man bare lige gøre sådan der, så kan man se sig selv, når man blogger. Nej, mor. Ja, så kan du se en nu. Og nu er vi til fødselsdag hos Cecilia og hos Kasper og fed fest. I kan bare kalde mig for daddy. Hvor vi kan, hva'? Kan du se dig selv? Og det er bare sådan noget... The summer and easy. Kasper er rigtig lækker. No home. Hvis jeg er i gang med at lave vlog lige nu, ikke også, så skal det her med, ikke? Jeg har slet ikke startet med vloggen nu. Du kan bare starte nu. Jeg er lige blevet færdig med en i går. Men nej, i nat. Så vi har altså meldt på den her vlog her. Nu tager jeg nok kameraet for lille Kasper her, fordi han er ikke værdig til at have det. Eller, ja. Jeg nakker det fra dig, ikke? Ja. Undskyld. Ja, tak, Daddy. Hvad? Du er min daddy. Men det er i hvert fald starten på vlog fra en anden YouTuber. Det er meget sjovt, du siger lille Kasper, så kan du ikke engang filme mig heroppe. Jamen, det er fordi, du står oppe, så. Jeg er der stadig. Hvad er det, man? Easy. Prøv lige at se. Jeg er ældre end dig. Okay, det siger vi ikke til nogen. Hvor gammel er du nu, du er? 14? 15 lige om lidt. Ja, og jeg er 17. Køb en. Sexy. I know. Så det. Mig filmer på. Jamen, jeg kan ikke lide at nogen. Hallo, lav lige valrosten. Det kan han have. Brønd, kom så. Kom så, Michael. Kiss him. Fuck, det så godt ud. Det er utroligt, du vil ryste med den, altså. Det er bare totalt munden sådan her. Tunge. Nå. Prøv at se, Michael, over det. Det er vildt nok, hva'? Kan du også gøre det med dit skæg? Jeg er lige til droppet, kom. Fucking sjovt, altså. Nu smutter Michael. Hej, hej Michael. Hej, hej. Jeg skal desværre hjem. Vi ser mig nok en anden, til ja. Kan du ikke lige lave en lille tårer? Nej. Så er det bare sådan, at der er sådan en halv time, man ligger der. Nå, men så ses vi nok
Ja, ja, du får i morgen eller noget. Ja, vi ses i hvert fald i morgen nok. Han er jo slet ikke, hvad jeg sagde. Hvad sagde du? Du får en finger nemt i morgen. Nå, jeg får en finger. Så ses vi i morgen. Ja, så ses vi i morgen. Og alle i klubben går amok. Det er hardcore musik, der vi så hører. Klokken 4 om natten, så vi hører det her musik. Er det ikke godt? Fuck, det er lækkert. Hurtig opdatering, klokken er hvad? 5? 6? 5? 5. 5. Klokken er 5 om morgenen, vi er stadigvæk på Pokémon-jagt. Det har været siden klokken 21 eller sådan noget cirka. Og vi er lige nu, da vi kunne søge ud og fange nogle Magnemites. Det er det hårdeste, det er det eneste, der er. Og så er Magikaps, og så... Så det er hvad vi er i gang med lige nu, så lige nu der står vi bare ved havnen. Overvej at hoppe i. Bare ende det hele. Ej, vi skal ud og tage nogle flere gyms. Vi har taget 2 nu, så vi tager lige det tredje, og så... Ja, det var bare hjemme, og så eller sådan noget. Så lige tage nogle stops og sådan noget, så... Yes! Ses! Hej alle sammen, nu er jeg lige kommet hjem. Klokken er 7 om morgenen nu, så jeg går i seng nu. Så det bliver nok vlog lidt senere i dag. Det bliver ikke så meget daglig vlog lige her. Den her dag og i går, altså til i dag, så sådan, det bliver ikke om dagen, fordi jeg tager på ferie, eller jeg tager afsted i morgen. Og så kommer der en hel uge om dagen, og nu vil jeg gerne lige, ligesom lige nyde mit sidste tid, jeg har lige her. Så jeg lige kan bruge noget, sidde sammen med, sammen med vennerne og alt sådan noget. Så det gør jeg, og ja, så vi ses, når jeg vågner. Nå, men jeg skal tage ud og spille Pokémon nu. Ja, sådan, ja, så taler jeg bare ind i. Kan du se det? Det er smart, ikke? Nå, men jeg skal ud til at spille Pokémon nu i dag, der har købt nogle nye sæler her. Hold da fej. Ja. Og så jeg skal ud og spille Pokémon med nogle af de andre ralter, sådan lidt forskelligt, så det kommer måske lidt derfra. Men vi ses. Jamen halløjsa, eller hvad man siger, klokken er ved at være mange nu. Jeg har fået ud at spille noget Pokémon og sådan lidt forskelligt. Jeg har ikke lavet så meget i dag, udover at jeg har været ude og købe nogle sæler og været sammen med en af mine venner, der hedder Chris. Og ja, jeg har ikke lavet så meget ud af det. Jeg vil lige vise jer en gang. I morgen, der tager jeg afsted til Spanien. Så der kommer en vlog ud hver dag for det. Den her kommer ud. Jeg kan ikke love, at vlogsene kommer en dag senere ud, end den her gør. Men jeg vil prøve at gøre mit bedste for, at det rammer godt sammen, sådan så når jeg siger nu her til jer, vloggen de kommer ud i morgen, så kommer de ud i morgen, eller, men det er jeg ikke helt sikker på endnu, men jeg vil gøre mit allerbedste for redigering og alt det der. Jeg har taget mine forskellige ting med til at kunne redigere det henne, og til at kunne prøve at lægge ud. Hvis jeg ikke kan lægge det ud, så vil den her selvfølgelig komme senere ud, desværre. Ja, så jeg har bakket en del. Jeg skal mangle kun at pakke det her kamera, lige oplade den gang inden jeg skal afsted, og så må det jo stort set være det. Så er der ikke så meget andet at sige. Det er det eneste, jeg mangler som sådan. Jeg skal lige se her engang. Ja, så til opladning. Fint. Så det er stort set det, jeg skal nu. Så jeg tror, at... Men det her det er så alt for den her vlog. Der er ikke mere som sådan i det, der er ikke mere, jeg kan lave. Men jeg håber, I alle sammen har en helt fantastisk dag, og vi ses til det ugelige vlog. Hej.